Med din fagprofil, hvordan får jeg succes på sociale medier og andet? Det kommer jo først og fremmest, at man skal forstå kommunikationsplatformen, men også særligt sin målgruppe, man prøver at appellere til. Velkommen til TechSnack, hvor vi i dag vil tale om vejen til succes og indholdsgenerering via GenAI tools og andre spændende værktøjer. I dag har vi besøg i studiet af Maxim Belov. Og kan du ikke prøve at fortælle mig, hvad er din jobbeskrivelse? Min stilling i hvert fald på LinkedIn, nu har jeg også været heldig og undervejs, og faktisk selv navngivet min stilling flere gange, men det er Search Marketing Specialist. Og det startede egentlig i flækken af, at jeg startede som SEO-konsulent, og fik lidt mere til paletten i forhold til noget betalt annoncering på Google, altså Google Ads, og bistod også i den tid med noget Facebook-annoncering. Og så kan man sige, ja, den er bare blevet siden da. Med din fagprofil, hvordan får jeg succes på sociale medier og andet? Medier i det hele taget. Digitale medier. Altså jeg vil sige, det kommer jo først og fremmest, at man skal forstå kommunikationsplatformen, men også særligt sin målgruppe, man prøver at appellere til, og budskaberne. Men jeg kan jo sige, hvis du laver et blogindlæg på 700 ord, så vil det give mening for eksempel at klistre det ind og smække det ind på LinkedIn, kontra måske andre steder, eller en e-mail for den sags skyld som platform. Så vil det for eksempel ikke give så meget mening at skrive, jeg ved ikke, hvor mange sætninger man nu kan i Twitter eller X, som det hedder nu til dags, og smide det ind i et andet medie, hvad det giver. Så det afhænger jo selvfølgelig først og fremmest af at forstå kanalen, man bruger, og så også ens målgrupper, hvordan de interagerer på de diverse kanaler. Nogle af de værktøjer, du arbejder med, det er nogle af de her generative AI tools. Hvad er din vinkel på det? Hvad er det fascinerende for dig? Hvorfor lige det? Ja, helt klart. Altså jeg synes, det der nok er fedest ved det, det er effektiviteten af det. Man kan jo se det lidt før, og gennem tiderne, at der er jo kommet noget ny teknologi, og gjort noget meget manuelt tungt, eller i hvert fald langsommere, og stykker arbejde lidt bedre og hurtigere. Og det har det også klart helt gjort her. Jeg kan huske før, der skulle skrive tekster, og man ikke havde de her løsninger at læne sig op af, jamen så stødte du meget oftere hurtigere på writers block. Du skulle tage længere tid på at researche et emne. For eksempel, jeg havde en af mine første kunder, jeg skulle skrive en tekst om. Det var for eksempel en, der solgte noget diamantboringsværktøj, og så skulle jeg jo finde ud af, hvad en vådboring var, og en tørboring. Og jeg har ikke sådan håndværksmæssig baggrund at læne mig op af, så det var jo det vilde vesten for mig. Og her der er det blevet nemmere at forstå det, altså sådan tidsmæssigt og kosteffektivt, hvis man tager det op i virksomhedsregiet. Men så er det også helt klart for at få nogle nye tekst på at skrive, sådan, så du helt tiden kan komme lidt hurtigt over stepperne. Og så hvis man er til det selvfølgelig, det vil jeg nok sige, det er nok mere sådan, ikke at afprøve vandet som sådan, for det kan jo gå virkelig meget op og ned. Det er jo det her, men sådan mange andre bureauer, eller nogle bureauer i hvert fald, skyder på med, at du kan lave programmatic-delen, altså hvor du skyder en masse automatiserede tekster, og er der automatiseret. I min erfaring er det ikke noget, der er kommet til, hvor sådan, det er en standalone, og du ikke kan ligesom fjerne det menneskelige touch fra det, altså for eksempel med gå det igennem, checkliste i forhold til, om jamen, faktuelt er det rigtigt, det de siger, har de forstået emnet, og er der nogle hallucinationer, og hallucinationer er jo, at når de opdigter jo noget, som ikke er, det kan være ord, det kan også være koncepter. Altså modellen. Ja, præcis. Og der vil jeg sige, jeg er i hvert fald ikke noget personligt til det stadie, og det vil jeg sige heller ikke teknologien er, hvor det sådan, kan komme udenom det og standalone, hvor du slet ikke behøver at røre noget, du bare skal trykke på en knap, baseret på nogle. Så business proposition er, at du kan lave det samme hurtigere, bedre og billigere? Ja, i hvert fald for kunder. Sejt. Og det var også bare rart i forhold til før, hvor jeg sad og skulle skrive tekster, at man har jo altid klokken i baghovedet. Men førhen, hvor man måske ikke har fået så meget på skrift, og man så måske har haft lidt færre tid at arbejde på, det har været sådan lidt mere stressfyldt. Jeg føler, at nu så er det lidt nemmere. Den måde, jeg i hvert fald også strukturerer det på, og jeg synes, det fungerer fint, det er jo det der med sådan Pomodoro-teknikken, hvor du arbejder i sådan små breaks af 20 minutter, 25. Kommer der ikke hurtigt et prispres på, hvis markedet så også forventer, at nu er det pludselig enormt effektivt? Bliver det så ikke, skal man ikke så være meget effektiv for at være konkurrencedygtig og kunne tjene penge på det? Jo, men man skal huske på, at sådan effektiviteten er én ting, men hvis vi tager udgangspunkt i salgstekster og sågar også e-mail-kampagner, så er det ikke sådan spørgsmålet ikke, hvor mange kan jeg skyde afsted her nu, der vil gavne kunden nok mest. Det er jo først og fremmest, hvor meget får jeg ud af det, der er blevet skudt afsted. Og der giver du ikke så meget værdi, hvis det er, at vi laver 100 kampagner eller landingssider, men de måske kun får én kunde, hvorimod hvis man så fokuserer det på
en så, der var lidt mere velarbejdet, selvfølgelig skabt hurtigere end før og mere effektivt, men stadig lige pillet lidt ekstra med, og de så får for eksempel flere kundehenvendelser. Hvordan er du så gået fra SEO-arbejde over til GenAI-arbejde, og hvad er sammenhængen mellem hvad tråden der? Overordnet i hvert fald fra mit perspektiv, der har jo været, at SEO er jo meget, om man ved det eller ej, tekstbaseret. Det er sådan nok halvdelen af arbejdet, den anden halvdel er mere sådan teknisk nørklet. Og i og med, at de her generative AI-løsninger fungerer egentlig lidt som en chatbot, altså det er semantisk og tekstuel inputs og outputs, du får som regel. Du kan selvfølgelig udspecificere nu, om det skal være en tabel, eller hvad du ellers skal have, der ikke skal komme ud som tekst. Så på den måde har det en naturlig afgrening, eller i hvert fald komplementerende faktor til SEO-arbejdet. Men der er så også taget nogle nye drejninger i forhold til, hvad der før med SEO virkede, og også er blevet ændret i forhold til Googles politikker. Også nu kommer over til noget mere sådan teknisk tungere. Igen, det er ikke noget, jeg skal være ekspert på, men jeg har set mange af mine kollegaer, de taler om for eksempel nu ikke om kun SEO som i Google-øje, men du har faktisk noget, der hedder Generative AI Search, altså fordi brugen af for eksempel før man er med SEO, der er man for eksempel meget på sådan noget top of funnel indhold i form af blogindlæg, der er meget informativ eller andet. Og man har set som et stigende brug af det, i hvert fald på ChatGPT, at folk egentlig bliver i platform og stiller AI'en et spørgsmål, som de får meget hurtigt svar, frem for de skal gå ind på Google og klikke på 4 links og se, hvad der ligesom står der. Det er mere kosteffektivt. Dog så skal man også huske på, at AI'erne typisk har deres viden fra internettet, og der er jo primært sådan Google, som blandt andet bliver brugt meget der. Nogle af de samme parametre kommer også over. Hvis du klarer det godt i Google, kan du også have en større tilbøjelighed til at klare det bedre i de her generative AI-løsninger. Det er klart, at der er også nogle andre sådan mekanikker, der skal ændres. Nogle taler mere nu om det her, for eksempel med data science-vejen i forhold til semantisk forståelse, og hvor den søgemaskine egentlig tager et emne og koncept, og så koder det sammen til, hvad det rent faktisk er og skelner. Og der er der kommet sådan en helt, jeg vil ikke sige sådan en subkultur af det, men et nyt fokus i hvert fald i SEO-verdenen, som er i hvert fald før hidtiden blevet meget mere teknisk tungt og avanceret. Okay. Og igen, det er jo stadig sådan nyt. Der er jo nogle cases, der har været sådan ret, hvad skal vi sige, gunstige eller visende i hvert fald resultater, men det er jo ikke blevet så udbredt endnu, at det er blevet decideret standard, man udfører SEO på. Men det kan jo være, det er et område, vi inden længe kommer til at se meget mere til. Ja, det er rigtigt. Hvis du nu skulle nævne én ting, som skulle være et indblik, som en kunde gerne måtte have med for at gøre dit arbejde nemmere og bedre, når de kommer hen til dig, hvordan vil du så opsummere det? I forhold til med brugen af generativ AI? Ja. Altså jeg vil først og fremmest, det kommer jo lidt på dataen, hvad kunden giver, og det noget, jeg synes, der har været lidt ikke et skambillede som sådan, men det er i hvert fald ikke en god, positiv plet på generativ AI-markedet, er jo, at der er mange, som man ser, sådan self-proclaimed guruer, der ligesom laver nogle prompt, eller forskellige sekvenser af prompt, og så egentlig tager, at det sprogmodellen ligesom kan og ved, at det er sådan ens målgruppe, som man skal sige, at den har forstået dem fuldt ud. Og det er der jo mange, der går naivt også ind, også til dels med vores kunder, hvad vi også savner til dels, at enten så gør det ikke så meget kundeundersøgelsearbejdet, og man så skal komme ud i de her gallerier, og det vil i hvert fald gøre kvaliteten af vores arbejde meget nemmere, at havde man taget de her 10 interviews eller spørgeskemaundersøgelser, og så givet os den data at arbejde videre med. Fordi vi ser på nogen, hvor ja, man kan kigge lidt på konkurrenter, men konkurrenter kan også have forskellige afskygninger af den kundegruppe, de nu begge to deler. Så der kan være nogle andre motiver og fordele og andre psykologiske faktorer, der spiller ind der adskiller dem. Så solidt og omfattende og godt grundlæggende basismateriale og pas på med silver bullets. Ja, præcis. Fordi ellers så kommer vi ud i antagelsernes leg. Og det er jo ligesom før i tiden med konverteringsretoptimering var, at man havde læst på et blogindlæg, at du skulle prøve at ændre farven på en knap fra grøn til rød eller gul, og du vil få større konverteringer og derved salg. Og det er jo bare vist med tiden, at det er jo ikke sådan, det fungerer. Det er lidt mere komplekst end det. Ja, præcis. Og sådan er brugen også med generativ AI. Man kan sagtens lave nogle antagelser, men hvis man skulle finde hoved og hale i antagelserne, så skulle man jo teste dem alle af. Og det er bare ikke for alle kunder, det giver mening at have 20 versioner af den samme landingsside for at teste antagelsen af, for at finde ud af det. Og med det siger vi tak til Maxime Bellof. Tak til jer i dag.